Jeg lige mødt Snowy. Han er 11 måneder gammel. Han er en whippet. Og jeg har lige taget ham en tur med i skoven. Han skal være her i 14 dage. Og han skal jo selvfølgelig lære nogle ting. Lige skal han. Han har faktisk ikke de helt store issues. Kan man sige. Okay, han skal gå lidt mere pænt. Ja, det så ud som om, at det var, han gik pænt her ved siden af mig. Det gjorde han også. Hvad så, skat? Hvad så, dreng? En sød lille dreng, ikke? Ikke så stor. 11 måneder gammel. Mor og far har gjort det rigtig godt, skal jeg lige sige. Og når jeg siger det, så er det fordi, at jeg ved, at lige siden han har været en lille bitte dreng, har han kørt igennem det her med de 6 øvelser og igennem alle de her ting. Og det bærer han også præg af. Der er bare lige det her med, at der, han skal lige gå helt rigtig pænt. Og så kommer han ikke på indkald. Og derfor har vi jo selvfølgelig lang snor på. Og det går ikke, at det er, at vi har vores hund løs, når det er, at den ikke kommer på indkald. Vi skal jo have det her med hinanden, at okay, selvfølgelig kommer jeg, og det skal kunne betale sig. Så er der også en anden lille ting. Henrik, hvad er det for nogle gode bidder, du bruger? De må være helt fantastiske. Nej, det er de ikke. Det er helt almindelige gode bidder, der hvor vi også har. Det er selvfølgelig godt, det er gode gode bidder, fordi det er også god mad, og det køber samme sted. Men det er, hvordan du bruger godbiden. Det er det, det handler om. Det handler ikke om, hvor god godbiden er, eller hvor god den ikke er. Det her, det handler om at bruge den på den rigtige måde. Og i min verden, så er det jo sådan, at vi skal jo bare have det kørt op til, hey, det er jo egentlig meget sjovt. Så vil de tage hvad som helst. Altså, og det vil de. Han er egentlig en rimelig rolig hund, ikke? Men nu skal du se her. Nu har jeg de her helt almindelige godbider, som jeg plejer at bruge. Og ja, skal du se her, skat. Og han vil jo ikke tage godbider. Og så, det ville han så gerne. Og så mens vi sidder her, vi er jo kun lige gået i gang med ham og de her ting. Så mens vi sidder her, så prøver jeg egentlig at lave nogle indkald på ham. Og de indkald, de er super korte, men jeg gør det til en leg, så det bliver noget sjovt. Skal se, vi kan prøve at gøre det herhen. Der er en træstamme. Der, dreng. Jeg skal lige have resten af snoren med her. Sådan der. Kom, skat. Skal se her. Her er der en træstamme. Den kan vi bruge. Kom, dreng. Skal se her. Ja, han sidder lige lidt fast i snoren og sådan noget. Ja, den skal lige... Du er ikke vant til at arbejde med sådan en lang snor. Kom, dreng. Sådan der. Der. Så stopper jeg ham lige der. Sådan der. Og siger... Ja, han kan godt se. Søger. Der. Der var den. Så tog han den. Kom. Og så får jeg ham herhen, og så får han også en. Prøv at se, han skulle tage tre skridt med sine fødder. Det var det. Bliv. Tag en godbid. Jeg lægger den. Han kan udmærket se, hvor den er. Han ved godt, hvor den er. Og det, så nemt skal det også være. Nu trykker han mig på hånden, fordi han laver en target og siger, er det det, jeg skal? Han bliver lidt i tvivl. Og så siger jeg, Snowy. Nu bliver han lige nysgerrig på kameraet. Ikke? Og det lader ham også lige gøre. Sådan der. Altså sådan, så han lige, hey, hvad var nu det lige? Søger. Kom. Søger. Og jeg viser ham simpelthen, hvor den er. Og så går jeg væk fra ham. Kom, dreng. Klikker ham, og han kommer tilbage. Og prøv at se. Sådan kan man forlænge den lige så stille og roligt på et indkald. Fordi det indkald, det skal altså bare være 800 på plads. Nu går jeg herhen. Så lægger jeg en herover, og han må gerne se, at jeg lægger den. Snowy. Kom. Søger. Super nemt at finde den, og jeg går væk fra ham. Det er jo det, det handler om. Lige herhen. Ned og sidde på knæ. Kom, dreng. Sådan. Altså. Og der. God bid, ikke? Ud og løs din opgave. Super nem opgave. Han kunne se den. Og kom hjem igen på indkaldet. Og sådan kan vi lave det længere og længere og længere. Så går vi hen og laver indkald til en leg. Altså til, hey, gå ud og lave noget. Og kom hjem igen. Så kan det altid betale sig at komme tilbage. Og prøv at se, hvad gør han nu? Han søger selvfølgelig derhen. Har jeg fået det hele med? Ja, det har jeg. Så det, jeg gør, det er, prøv at se her. Nu tager jeg. Fordi han har også erfaring nu. Jeg har kun gjort det her nu. Han har ikke set det før. Nu ligger den her på den anden. Og så siger jeg til ham, Snowy. Søger. Og viser ham retningen. Ja, sådan der. Der var den. Og klikker ham hjem igen. Takket. Takket. Det er jo det, han kan, ikke? Det er jo alt det, mor og far har gjort. Så det er jo rigtig cool. Så vi skal jo egentlig bare have kørt ham lige så stille og roligt i stilling. Så det her med godbiderne, det er altså ikke et spørgsmål om, hvor gode de er. Det er et spørgsmål, hvordan du bruger dem. Så nu lægger jeg en igen. Der. Søger.
og hjem igen. Sådan der, dreng. Og det får man jo også en for. Man skal altid have, for i hvert fald i indlæringen, for at komme på et indkald. Så det skal blive super skarpt. Det skal blive sådan, hey, mor kaldte på mig, far kaldte på mig, Henrik kaldte på mig. Hvor fanden blev han af? Du ved, agtigt. Og så kan vi køre det længere og længere derud af, ikke? Igen, så tager jeg bare lige, selvfølgelig, og bruger nogle af de samme steder. Men nu flytter den lidt herover i den anden side. Og han tror, det er der, hvor det har været. Ja, det er godt, dreng. Kom, skat. Og så trækker jeg den lige lidt længere. Kan jeg se det? Gå lidt længere væk fra ham. Og han kommer hjem og får en godbid. Så prøver jeg. Vi skal hygge os i 14 dage omkring gåpænt. Om indkald på den sjove måde. Hvordan gør vi det? Og så skal vi til at bygge noget op, ham og jeg. Sådan så at... Ej, det er også alt det snor her, ikke? Sidde fast hernede i skoven. Så skal vi til at bygge noget op, så det bliver rigtig, rigtig sjovt. Så gå pænt, lave noget indkald, og ja, nu kan jeg sgu dårligt huske, hvad det andet var, eller tredje var, men det står hjemme på mit papir. Så det skal I nok få at vide om. Og ham skal I nok få at se noget mere til her de næste 14 dage. Så nu vil jeg lige hygge med ham, og når jeg siger hygge, så er det fordi, at vi går lidt rundt, og lader ham egentlig bare gå lidt rundt, og egentlig bare være her. Fordi ham og jeg, vi skal bare lige så stille og roligt få et forhold. Og jeg beder ham ikke om alle mulige ting nu. Andet end hvad jeg godt ved, han kan, og han kan de 6 øvelser, så dem kan vi godt gå og hygge os lidt med. Men ingen ny indlæring. Han skal bare have lov at, hvad det? Han har aldrig været i den her skov jo. Så den skal han da lige have lov at se. Og det er altså ikke, det er ikke vandhunden, de her. Så det er ikke det, han er helt vanvittig med. Men vi ses, så hygger vi bare lige ham og jeg. Kom, dreng.